Her vil jeg vise, hvor nemt det er at indkode en Root Softline projektrumtermostat. Det første vi gør, det er, når vi har sat strøm til boksen, så går vi hen og trykker på menu, og så står der ingen aktive zoner er tilmeldt. Vi trykker ned på Language og trykker OK igen, som er menuen, og så vælger vi selvfølgelig dansk. Når vi har valgt sproget, så går vi op på zoner. Nu vil vi gerne tilmelde en rumtermostat. Vi trykker OK, og vi vil gerne kode rumtermostaten ind på udgang 1. Og vi trykker igen OK, og siger OK igen, ja. Nu søger den. Så tager vi rumtermostaten, og på bagsiden af rumtermostaten, der er en lille trykknap oppe i hjørnet. Den trykker man på, og nu er den kodet ind. Og så kan I se på displayet her, at rumtermostaten er kodet ind. Nu skal vi have kodet en rumtermostat mere ind, og det skal vi over på zone 2. Så vi går ned på zone 2 og trykker OK. Og trykker tilmeld og ja og tak. Og så tager vi rumtermostaten og trykker på den lille knap på bagsiden, og nu er den tilmeldt. Og vi trykker igen OK, og så trykker vi Exit. Nu skal vi helt ud af det, så skal jeg lige vise jer. Det her det er simpelthen hovedmenuen. Der kan I se, at der er 2 rumtermostater, der er tilmeldt. I kan se på den store temperatur nedenunder. Det er den målte rumtemperatur. Det er den ønskede. Den er konstant. Signalet er 100%, som I kan se her, og batteriet er også på 100%. Nu går vi over på rumtemperatur nummer 2, og der viser den jo sådan set lidt det samme. Batteriet er så godt nok kun 97%. Det var det. Så nemt kan det gøres.